og velkommen tilbage inden for Leslie B for Beauty. Det her det er min top 10 over de ting, som jeg gør, når det er, at jeg enten keder mig helt vildt, meget sjældent, eller hvis det er, at jeg er syg, det sker. Jeg er faktisk en lille smule halvsyg lige nu, men jeg kan fungere stadigvæk, og jeg kan godt gå udenfor. Men hvis det er, at man ikke kan komme udenfor, hvis det er, at du er rigtig syg, og du bare bliver nødt til at være hjemme, du bliver nødt til at ligge i en seng eller et eller andet, en eller anden årsag til, at det er, at du kan ikke gå nogen steder, så har jeg her 10 ting, som du kan lave. De ting, som jeg har taget med til jer, det er de ting, som jeg elsker at lave, når jeg er syg, eller hvis det er igen, at jeg ikke kan gå uden for en dør. Så hvis I gerne vil vide, hvad det er, og måske selv få nogle idéer til, hvad I kan lave, når I er syge, eller når I bare er derhjemme, og ikke lige ved, hvad I skal lave, jamen så kig med her. En af de ting, som jeg gør mig allermest i, når jeg for eksempel er syg, det er at tage min bærbar eller min telefon, lægge mig i sengen med en dyne, en varm kakao eller en varm te eller et eller andet, og så ligge og tjekke YouTube-videoer ud. Jeg elsker at ligge og tjekke YouTube ud. YouTube, det er jo kolossalt. Der er jo alle mulige videoer. Og altså, du kan jo selv se, om der er film på, eller du kan se make-up tutorials, du kan selvfølgelig se nogle af mine videoer, eller lige meget hvad. Man kan bruge så mange timer inde på YouTube. Det er jo helt åndssvagt. En hel dag kan simpelthen gå med YouTube, hvis det er. En anden ting, man kan lave, hvis det er, at man ligger i sin seng og keder sig eller er syg, det er at rydde op i sin telefonbog. Jeg har faktisk lige siddet og ryddet en lille smule op i den. Jeg skulle lige åbne her. Du går simpelthen bare ind i din telefonbog, finder alle de navne, som du ikke bruger længere, sletter dem, og så, det kan man i hvert fald bruge noget tid på i hvert fald. Den tredje ting, som jeg også godt kan lide at lave en gang imellem, det er, at jeg bruger min telefon rigtig, rigtig meget, og derved så henter jeg også en masse forskellige apps. Jeg kan så også godt finde på, hvis det er, jeg keder mig, jeg skal kede mig virkelig meget, før jeg gider det her, det er at sidde og rydde op i mine apps. Som I kan se, og som jeg lige har vist jer i en video, så har jeg nemlig ryddet helt op i min telefon, så mine apps de står helt knivskarpt. Hvis jeg gerne vil vide, hvordan jeg har gjort det, skal jeg nok linke videoen i slutningen af den her video. Men det er i hvert fald også en rigtig god tidsfordriv at sidde og åbne alle ens apps. For eksempel har jeg haft gemt rigtig, rigtig, rigtig mange, eller hentet mange apps, som havde billedredigering. Og sidde og åbne dem og sidde og vurdere, er det egentlig nogen, jeg gider at have, er det nogen, der skal ligge og tage min plads osv. I kan jo også rydde op i jeres fotografier, dele dem op i, ja ligesom jeg har gjort, dele dem op i kategorier, sådan så der, I har nogle yndlings der, nogen, der handler om makeup der, nogen, som er quotes der osv. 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 Så nummer 3 er simpelthen at rydde totalt op i jeres telefon. Hvis det er, at man godt kan sidde op, men stadig er sådan lidt halsløg, eller man bare keder sig, så kan man jo godt bevæge rundt omkring i huset. Og denne her er en absolut timekiller. Den kan tage så lang tid. Det er nemlig at rydde op i din makeup. Oh ja, yeah, det tager virkelig, virkelig, virkelig lang tid. Hvis det er, at du vælger at omorganisere alting, så kan du skifte rundt i skufferne, og skifte rundt i det, du har stået på bordet osv. osv. Det kommer selvfølgelig an på, hvor meget makeup du har. Men jeg kan i hvert fald godt bruge flere timer på at rydde op i makeup. Finde de produkter, som vi ikke rigtig bruger længere, sende dem til en ven, eller give dem væk, eller et eller andet, smide det ud, hvis det er, at det ikke skal bruges mere, osv. Der kan man godt bruge rigtig, rigtig mange timer på. Den her er måske lidt mere kedelig, men jeg lover jer for, at lige så snart I er færdige, så er I bare sådan helt, ej, hvor er det dejligt. Det er simpelthen at rydde op. Bare generelt oprydning i hele huset. Det kan være, hvis det er kun på dit værelse, eller i hele huset. Der er ikke noget bedre end at ringe hjem, så giv den gas med en støvklud og en Ajax og en støvsuger hjemme med. Det ved jeg. Jeg ved godt, det er kedeligt, men lige nu, når du keder dig helt vildt, hvad skulle du så ellers lave? Så sæt noget rigtig god musik på. Sæt dit yndlingsnummer på. Hvis der er der andre hjemme, så sæt det i dine høretelefoner. Skru op for det og giv den gas med at rydde op. En ting, som vi piger vi godt kunne være bedre til at give os tid til, det er den her ting. Det er nemlig at ordne sin øjenbryn. Hvis det er, at du nu sidder og tænker, at jeg plukker dem der en gang imellem, ved du hvad? Break it down. Jeg har en anden video, der skal jeg nok også give link til, eller på en eller anden måde sætte op hernede, eller derovre, eller et eller andet sted. Sørg for, at I kan se den video. Jeg har nemlig lavet en video, hvor I viser jer, hvordan det er, at man ordner sin øjenbryn helt fuldstændig. Sådan så du både kan få plukket rigtigt og formet rigtigt osv. Hvis det er, så kan det i hvert fald godt tage en halv times tid af din dag at sidde og ordne dine øjenbryn. En anden ting, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide, det er at være kreativ. Og som jeg har set i en af de seneste videoer, så har jeg pyntet min YouTube-bog. Og
som kan tage rigtig, rigtig mange timer, hvis det er, man har lyst til det. Så hvis det er, du har en hel dag, hvor du ikke skal lave noget, eller et par timer, hvor du ikke har noget at lave, så sæt dig i gang med dem. Tag ud, hvis det er, du kan. Hvis ikke du er syg, så tag ud og find alle de her ting. Man kan købe dem i Pandue, alle de her små nips ting, jeg har købt. Igen, jeg linker videoen nede i beskrivelsesboksen. Alle de her nips ting, som der er købt, de er købt i Panduro, i BoID og i IKEA, så gå ud og køb dem, hvis det er. Ellers så, hvis der I har noget liggende i forvejen, så pynt jeres kalender eller jeres dagbog, eller hvis I har sådan en notesbog, eller jeres bøger, I bruger i skolen eller så videre. Begynd at sidde og tegne og skrive nogle fede ting i. Det gør det altså en lille smule sjovere at sidde og læse i næste gang. Hvis det er, at du er helt sengeliggende, at du bare simpelthen ikke kan rejse dig, fordi du er syg eller et eller andet, så det bedste, jeg synes, som jeg kan lave, det er at sætte en rigtig, rigtig god serie på. For eksempel Sex and the City eller Friends eller et eller andet. En serie, som er lang, hvor du bare kan ligge og føle sådan halvt med, hvor du egentlig ikke behøver at være med hele tiden, ligesom man skal være i mange film. Men sæt en eller anden rigtig god serie på, Breaking Bad, et eller andet. Og begynd at sidde og se dig med en kop te, din dyne varm og en pude og ja, hvad du har lyst til at ligge dig i og cozy i. Min anden sidste ting, det er en af mine absolutte yndlings, og det er ikke en, som man kun kan gøre eller bør gøre, når man er syg, eller man keder sig om det, en, som man kan gøre altid. Og det er jo selvfølgelig internet shopping. Internet shopping, det er jo det fedeste i verden. Det er det nemmeste. Altså, det er så nemt. Hvis du går på eBay, du kan finde så mange fede ting. Men igen, hold lige øje med 12 og så videre. Jeg skal nok få lavet en ny video snart til jer med hensyn til eBay, hvordan man finder nogle rigtig gode køb derinde. Skriv lige i kommentarfeltet, hvis det er noget, I gerne vil. Og hvis det er, så skriv lige, hvad for nogle slags ting, som I køber inde på eBay. Så ved jeg, hvad det er for nogle ting, jeg skal prøve at finde til jer inde på eBay. Til jer. Men internet shopping, det er fantastisk. Altså, det er simpelthen så nemt. Det kræver selvfølgelig, at du har nogle penge. Men ellers, så er det altså en rigtig, rigtig god ting at bare ligge og stene. Den sidste ting, som jeg har taget med til jer, det er simpelthen at ringe til en, som du ikke har snakket med i rigtig lang tid. Hvorfor er det, at det er at jeres venskab, eller i familien, eller et eller andet? Hvorfor er det, at du venter på, at vedkommende ringer? Hvorfor ikke selv ringe? Find en eller anden, som du ikke har snakket med i helt vildt lang tid. Ring til vedkommende og sige, hej, hvordan går du? Hvad laver du? Det var 10 af de ting, som jeg godt kan lide at bruge tiden på, hvis det er, at jeg keder mig eller jeg er syg. Så jeg håber, I kan bruge den her video til et eller andet. Håber, at det er, at I har fundet nogle idéer til, hvad I selv kan lave, når det er, at I måske ligger og ikke har det så godt. Men skriv lige en kommentar, om I skal have en part 2, fordi der er selvfølgelig flere ting, man kan lave. Men girls, I love you. Husk, I skal følge mig, eller kan følge mig, inde på min Instagram. Derinde, der ligger jeg også en masse billeder op, som måske har noget at gøre med question and ask videoer. Det kan være giveaways osv. Ting, som altså ikke også foregår her på kanalen. Så husk endelig og tjek den ud også. Husk, at I også kan følge mig inde på min Snapchat. Derinde, der poster jeg billeder eller videoer næsten hver dag. Så hvis I har lyst til at følge mig i den lidt mere private verden, så er det altså inde på Snappy Chatty, at vi ses i hvert fald. Men girls, I love you, og jeg håber, at vi ses i næste video. Mwah.